Sidstnævnte mener i den grad, at de mange overgreb i køkken hænger direkte sammen med mellemøstlige mænds syn på kvinder. Hvordan skulle vi ellers altså, forklare de her kæmpe store problemer, der er i indvandrermiljøer med blandt andet voldtægt med kvindeundertrykkelse? Det er jo både i Danmark, men også i Mellemøsten osv. Altså, jeg kan ikke se, hvad vi ellers kunne hænge op på, hvis ikke det er deres kultur. Bare for at nævne et eksempel, altså hver anden dømte for voldtægt i Danmark i 2014 var anden generations indvandrere, eller undskyld, efterkommere, enten indvandrere eller efterkommere. Og altså også at benægte, at der er en eller anden kulturel sammenhæng her, jeg synes, det er lidt naivt. De her mennesker, der kommer herop, efterlader jo ikke deres kultur fuldstændig i de lande, de kommer fra. Særligt ikke i det her tilfælde i Køln her, hvor det så er. Syriske asylmyndigheder, ikke? Henrik Marstrand, du er uenig. Altså, du mener ikke, det er kulturelt betinget. Hvorfor ikke? Altså, jeg vil ikke sige, at jeg ikke mener, det er kulturelt betinget. Jeg er fuldstændig klar over, at der i den arabiske verden kan være et kvindesyn, som er i set med vestlige øjne meget forkvaklet. Men det, jeg synes, der er vigtigt at gøre opmærksom på, det er, at for mig at se, at det er udtryk for en maskulinitetskultur, som sådan set findes over hele jorden, og altså også findes i Danmark. Der er en maskulinitetskultur, der legitimerer vold mod kvinder. Vi har herhjemme i Danmark nogle alarmerende høje tal med næsten 100 kvinder, der er blevet dræbt siden 2005 af deres partner eller tidligere partner. Vi har nogle alarmerende høje voldtægtstal. Vi har sexikane mod kvinder, der hele tiden kører. Så det er altså ikke noget, der er isoleret, og jeg synes, at den her debat, det er meget vigtigt at være opmærksom på, at når vi taler om, hvad folk med muslimsk baggrund foretager sig, så er der altså ikke noget, der er isoleret til den her. Det er altså en debat, der skal ses i et bredere perspektiv. Jeg synes bare, at ja, altså på feminist, for den venstreorienterede feministfløj, så bange for at gå højrefløjens ærne, at I ikke rigtig tør at gå med fuldt ud i den her kamp her. Altså som, fordi hvorfor overhovedet begynde at snakke om, hvad der sker i Danmark, når vi har så voldsom en situation i Køln? Gå nu bare ud entydigt og fordøm den, og så slut, i stedet for at begynde at drage det over på, jamen det er også, i øvrigt, så sker der også noget i Danmark, ikke, som altså... Hvad betyder det, at de gør det, synes du? Jamen jeg synes, det er et kæmpe svigt, altså jeg synes bare, det er altså udelukkende altså, svigt af den her enorme... jamen altså, der er så meget potentiale i den her kamp her, for at gøre noget for de her indvandrermiljøer, som er så præget, altså hvis der virkelig, virkelig er et sted at sætte ind med en feminismekamp, ikke, så er det jo i indvandrermiljøerne i Danmark blandt andet, og også i... Altså i hele Europa, og for den sags skyld også Mellemøsten. Og der synes jeg bare slet ikke, man gør noget, fordi man er så bange for at gå højrefløjens ærinde, at man tænker, nej, det er nogle brune, der har gjort det, så er vi også nødt til at snakke om den hvide mand. Altså hvorfor overhovedet begynder at snakke om hudfarve? Tiden er lidt fast, men du skal også svare på det i 20 sekunder. Er I bange for at gå højrefløjens ærinde? Er det det, det handler om? Det synes jeg overhovedet ikke, men det handler om, at hele ligestillingsdebatten ikke har så mange mennesker, som har anlændes baggrund i dansk. Der er ikke så mange endnu, og jeg håber jo, at det, der kommer til at ske i de kommende måneder, over, at der kommer mange flere på banen og er med til at brede perspektivet ud. Se i lyset af den